Vi sidder her sammen med Johan Ottosen, der er forfatter til 3 bøger. 3 bøger, han kalder Miriam Bank-trilogien. Og dem tager vi også lige en lille snak om. Ja. Tak fordi du kommer. Bogfidusen. Ja. Camilla Laugesen. Ja. Årets bogblogger 2019. Ja. Ja, meget, meget prestigefyldt titel. Ja. Og du havde den i 2 år, var det det? Jo, jeg havde den i 2 år. Du havde den faktisk 2 år? Ja, det havde jeg faktisk, fordi det blev aflyst på grund af coronaen. Ja, så blev det overført. Men det handler om i dag, det er jo dine bøger, Johan. Vi skal snakke lidt om de ting, der foregår i dine bøger. Og du starter med Stenens Tid. Og det blandt andet går ud over kongehuset. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Man finder i Aarhus under Danmarks ældste kirkerum fra 1061, der finder man en artefakt. For at plotspoil, der finder man en speciel sten nede under gulvet. Og man resonerer, at den her må være ældre end selve kirken. Og det vil sige, at den er fra 1061. Og det er ikke usædvanligt, at man begraver noget, man på det tidspunkt troede var magisk og havde hedensk oprindelse. Med en kirkegulv, og altså for eksempel Gorm den Gamle blev hævet ud af sin gravhøj, og så byggede man en kirke over, fordi så var den ligesom forsejlet, så kom han ikke igen, og så gik han ikke igen. Og det spiller jeg lidt på, at man faktisk har lavet kirken ovenpå den her artefakt eller sten, som fortæller noget. Det viser sig, at stenen er en kalendersten, som tæller ned til et tidspunkt, som er 14 dage frem i tiden. Og ved kalenderstenen, der er der en profeti. Og det handler om, at kongen vil forsvinde på den dag, den yderste dag. Og den yderste dag, der vil være Ragnarok. Og vores efterforsker er journalist. Han hedder Kurt Østergaard, og han er ansat ved Kristi Dagblad, men han hader religion af et godt hjerte. Så han sætter aldrig sine ben i kirke og tro. Han holder sig 100% inde på indland. Så er han også anti-royal, glødende anti-royal. Så hver gang der er royale begivenheder, som han skal dække, så tager han fri. Han gider ikke. Han tager bare fri. Og det er den aftale, han har med kollegaer og redaktionen. Så arbejder han igennem om sommeren, når de skal 3 uger væk, eller til Thailand i 6 uger, eller whatever de har lyst til. Og så arbejder han igennem for at kunne holde fri, når det er, at han skal dække kongehuset. Og det skal han her op til dronningens jubilæumsfest, som er et meget vigtigt og bærende element i trilogien. Ja, og det er så derfor, du har valgt, at det skal gå over Dannebrog og sådan noget der for at plotspoile en lille bitte smule. Jamen, vi plotspoiler jo mega meget her. Det er det, vi gør. Ja, altså jeg synes, Dannebrog er det jo ikon. Og det er jo det, man ikke rører ved. Man rører jo ikke ved regalierne fra kongehuset. Og hvad nu, hvis der var en religiøs sekt, som havde Dannebrog for øje, for mål? Hvad sker der? Hvad vil der ske i verden, hvis nu dronningen holdt sin jubilæumsfest og morgentafel på kongehuset, og det så blev at det så eksploderede? Hvad vil der så ske i Danmark og i verden? Hvordan vil det tage sig ud? Og det er en af de problematikker, jeg undersøger. Ja. Du kalder hele din trilogi for Miriam Bank-trilogien. Hvad er Miriam Bank for noget? Miriam Bank finder vi så ud af i den første bog, Stenens Tid. Det finder vi ud af er en investering, en hemmelig efterretningstjeneste lavet under dække af at være en investeringsbank. De tjener tusind og millionervis af kroner ved at investere. Men det apparat, de bruger
til efterretninger, det bruger de også til at undgå og forsøge at beregne, hvornår voldelige overbevisninger bliver til voldelige handlinger, og så sætte ind over det globalt set. De sender små beskeder op til for eksempel CIA og England og andre ting, som er sådan anonymiseret, at her, på det og det tidspunkt, på det og det sted, vil der ske en voldelig hændelse, og der vil det altså være en god idé for efterretningstjenesterne at sætte ind. Og så i 3'eren finder man så ud af, at der har de lavet et decideret computersystem, en AI, der kan beregne, hvornår den næste voldelige handling finder sted. Og så sker der altså det, at den beregner, at om 14 dage, så vil den største voldelige handling i menneskehedens historie finde sted siden 2. verdenskrig. Det vil kræve flere menneskeliv i Vesten end 1. og 2. verdenskrig til sammen. Og der har de altså kun 14 dage til at finde ud af at standse den her Ragnarok, som både Kalenderstenen og Kurt Østergaard har fundet ud af, men altså også det har de fundet ud af og beregnet igennem den her computermodel. Problemet er bare, hvordan? Fordi at hverken på Kalenderstenen, Kurt Østergaards spor, eller computermodellen, eller AI'en, den kunstige intelligens, kan forklare hvad og hvor. Det har den simpelthen ikke information nok. Den kan bare beregne, at det er det, der vil ske. Ja, det er jo det ene spor i dine bøger. Den anden, det er den actionprægede spor. Ja. Der har du en agent, som også er din hovedperson. Kan du fortælle lidt om ham? Jeg tænkte, hvem tænker du på der? Der er jo mange... Jeg tænker mest på en, der har en gravid kæreste. Ja, men han er faktisk lidt antihelten, tænker jeg, i det. Jeg synes faktisk, en af dem, som er mest actionhelte, det er jo en ældre kvinde, som er, jeg tænker, hun er midt i 60'erne, sådan omkring der, sidst i 60'erne. Men hun har faktisk trænet agenter i CIA. Hun har trænet i USA, men hun er så chef for Mirrenbank. Og hun hedder Bodil Holm. Og hun er en af de vildeste karakterer, som jeg har skrevet indtil videre. Det viser sig, at hendes netværk går så dybt omkring CIA og verdens ledere, fordi hun har arbejdet i mange, mange år inden for bankverdenen, men hun har også været kone til en hærchef. Og derigennem kender hun jo også hele militæret, militærjargoner, og det viser sig så senere, at det giver meget mening, hvorfor hun ved endnu mere, end man egentlig bare vil vide som almindelig kone. Ja. Og hun er en af dem, som faktisk redder verden og redder dagen. Og det er jeg meget fascineret af, fordi i min verden, der er det jo også meget kvinder, som redder verden og redder os mennesker. Det har tit været en James Bond-figur, det har tit været en mand, som har været actionhelten. Men her har vi altså overraskende nok en ældre kvinde, som er actionhelten og bare redder sin egen datter. Sådan her. Og hun kommer ind fra højre, og vi tror ikke lige... vi tror bare ikke på det. Ej. Og så viser det sig faktisk, at hun har hele sit netværk i det her tidligere efterretningssystem, og hun har faktisk trænet rigtig mange af dem. Det synes jeg var interessant. Og hendes datter er en af et andet spor, som hedder Birgitte Storm. Birgitte Holm hedder hun. Ja. Og hun er gravid i... Nu handler hele trilogien i et tidsrum fra, altså i 14 dage, hvor den første bog, den er den første uge, og de næste 2 bøger deles om den sidste uge. Så vi har 14 dage, historien forløber sig over. Og hun er gravid, og hun er lige ved termin. Men hun arbejder stadigvæk, fordi hun kan simpelthen ikke hun kan ikke forestille sig andet mere kedeligt end at være derhjemme. Så hun arbejder stadigvæk, og hun arbejder også inden for efterretninger. Hun arbejder for PET som højgravid, og hun skal nok fortælle, hun skal nok fortælle chefen, hvis det er, hun har brug for at stoppe. Og så kommer vi så til hendes kæreste, Søren Storm, som er en
helt, vil jeg sige. Som er modelleret lidt. Altså, hans eneste ønske er faktisk at komme hjem og holde barsel med Birgitte. Men hver gang han forsøger bare at få et øjebliks ro, så skal han ud og redde verden. Modstræbende. Ja. Han kan ikke redde verden uden... Han kan ikke lade være at redde verden, fordi han skal også redde Birgitte. Ja. Og han skal også redde deres lille barn fra den her trussel. Han bliver kastet ud i en trussel, der hedder... Jamen den første trussel er, at der er en mand, sandsynligvis, en mand med en såkaldt beskidt bombe i København. 3 dage før dronningens jubilæumsfest. Så bliver han hyret ind af PET. Søren Storm er tidligere våbeninspektør for FN. Så han kan alt det med stråling. Det er ham, man spørger om omkring stråling, og hvordan man nedkæmper stråling, og var med til at lede efter Saddams weapons of mass destruction i Irak, var med i Iran også. Og hans ekspertise trækker PET ind for at først forsøge at optravle et strålingsrelateret mord på Rigshospitalet, hvor der er en mand, der dør i en strålekanon. Ja. Og efterfølgende har jeg haft flere, der har haft... har jeg mange bekendte nu, som har... fordi min kone har haft brystkræft, har været i en strålekanon. Og læser om det, læser at være i en scene, hvor man bliver ristet gradvist i en strålekanon. Det var voldsomt for mange, der har siddet i den her. Ja. Men der har jeg været nede og researche nede i radiologisk nede på Rigshospitalet. Ja. De var meget søde dernede. Ja. Er det svært at dosere action og almindelig dagligliv, så det bliver rigtig jævnt og læseværdigt? Det er sjovt, at du jo rigtig godt kunne lide dem, og du har givet dem rigtig godt stjerner, og meget, de scorer rigtig højt hos dig. Og det sjove er, at jeg faktisk skriver egentlig ikke til en kvinde, som læser rigtig mange krimier, men jeg skriver faktisk til mænd, med alle mulige tekniske detaljer, og et tempo, som passer mig selv. Men mine læsere er faktisk hovedsageligt kvinder alligevel. Ja. Men når mænd læser, så er det faktisk... wow, jeg røg lige igennem din bog, og jeg læser ikke normalt bøger, men din røger bare igennem. Og det er på grund af det tempo. I dag, altså Dan Brown er jo lavet, hvis vi tager Da Vinci Code, måske for 20-25 år siden, der var tempoet anderledes. Også i tv-serier. Der var det bare slet ikke så hårdt skåret. Børn i dag, jeg har en 10-årig, han har set alle mulige små tegneserier. Han ser tegneserier fra morgen til aften. Børn i dag ser 2 til 3 timer tv hver dag, ikke? Og det er meget high-paced. Det er meget højt tempo. Jeg tør næsten ikke tænke på, hvad fornemmelse, hvad fordring de har på højt tempo senere, hvis de skal gribe en bog. En bog, den vil jo gå langsomt for dem, fordi der er simpelthen ikke setup, midte og payoff hurtigt nok, som for at bruge nogle termer. Så det er det, der er sket, synes jeg, inden for de sidste 20 år, at tv-serier og spændingsromaner, specielt tv-mediet, er skåret langt længere ind til benet. Så tempoet er højere. Og man går ligesom fra reklameblok til reklameblok. Det er jo lavet sådan, at man skal have nogen til at vente på. Så der kommer lige en cliffhanger. Faktisk hver kapitel er lavet sådan, at det er en cliffhanger. En lille, du har en begyndelse, midte og en slutning, som gerne skulle lede videre til noget mere. Og derfor og det jeg også har gjort, det er, at jeg har lavet små, korte kapitler. Det passer mig rigtig selv meget godt, når jeg læser. Og der har man så fået en QR-kode ind, så man kan scanne. Hver eneste kapitel, det er 350 kapitler i serien. Så scanner man med sin smartphone, og så kan man zoome ned på Google Earth, og så gå rundt i området 1 meter fra, hvor karakteren står i begyndelsen af kapitlet. Det er ikke noget problem i Tivoli, som vi alle kender, men når vi er i NATO, eller når vi er på toppen af Peterskirken, eller når vi er et eller andet obskurt sted i Jerusalem, så er det meget sjovt at komme ned på den gade
og så gå rundt i det område, hvor det faktisk reelt set sker. Ja. Og så har jeg arbejdet meget. Jeg redigerede den her faktisk et helt år for mange forskellige ting, men specielt tempo brugte jeg cirka 3 måneder på. For jeg vil gerne have den til at være hurtig og være intens, når jeg gerne vil have den. Og at få den til at ånde, og at man kunne ligesom slappe lidt af, når jeg gerne vil have det. Ikke bare, det var sådan. Så jeg brugte meget tid på at gøre det, bevidstgøre mig og myndiggøre mig på, hvordan den skulle intensiteten. Og rent teknisk gør man jo ofte det, at når det skal gå langsomt, så laver man mange beskrivelser. Og når det skal gå hurtigere, så fylder man historien op i dialog. Og så er det meget dialogbåret og handlingsbåret. Så skal man et eksempel, som jeg tænker er et meget intens eksempel, hvor man laver nogle linjer af dialog, som så fortæller alt om personen. Kunne være, der er en fyr, der spørger en pige, nå, hvordan går det så med dine børn? Det ved jeg ikke, spørger deres far. Så har du allerede billedet. Du har konflikten på 2 linjer. Ja. Og det er jo det, man så kan gøre, i stedet for at beskrive, men hun var, og så baggrundshistorie og ting og sager, så kan man faktisk bare placere en karakter i den dialog, og så er man i gang. Og det har jeg virkelig bestræbt mig på, og jeg håber, at man føler, at jeg har gjort mig umage. Ja. Når nu du har sådan et kort interval at skrive henover som 14 dage, har det så været rigtig svært at opdele i 3 bøger? Eller har det faktisk givet sig selv? Det var faktisk det nemmeste af det hele. Det var faktisk, fordi det var, inden jeg begyndte at skrive overhovedet, så tænkte jeg, der skal være 3 højdepunkter, og det skal gå sådan op. Og den skal være 60%, den her skal være 80%, den skal være 100% i intensitet. Det inden jeg begyndte at forsøge at skrive det. Her har vi toppunkt, det er Dannebrog. Toppunkt her, det er Peterskirken og videre. Og toppunkt her, det er Jerusalem. Og så skal jeg have det til at passe ind imellem. Så inden jeg begyndte at skrive for 14 år siden, der lå det allerede klart. Ja. General research. Det var det her, vi hentede. Ja. Ja, det har været generelt pågående. Ja, det har det. Lad os sige det sådan. Ja. Bruger du meget Google Research, eller tager du ud og ser de steder, hvor at du beskriver? Jamen, der er fysisk, der er lokationer, der er research på, hvor er det henne. Ja. Det er en ting, som er inspirerende. Research, det er jo også inspirerende og historiefremkaldende for mig. Men der er jo også noget grundresearch. Jeg vidste intet om kongehuset. Så måtte jeg læse om kongehuset. For jeg vidste, at det var noget, jeg gerne ville have. Og så prins Henrik var også vigtig. Så måtte jeg læse en masse om prins Henrik. Jeg vidste intet om militæret. Jeg har ikke været i militæret. Så må jeg læse om militæret. Jeg vidste intet om NATO. Jamen, så måtte jeg tage til NATO og besøge en general der. Og se, hvordan så det ud der. Jeg vidste intet. I øvrigt, i den sidste her, der allerede for 10 år siden mødte jeg Herbert Pundik i Politikens Boghal. Så sagde jeg til ham, Herbert, nu skal du høre. Dag, du kender ikke mig. Jeg hedder Johan Ottosen, og jeg er ved at skrive nogle bøger. Det var der, hvor jeg lige ved at færdiggøre Stens Tid som manuskript. Jeg skal til Jerusalem, og ved du hvad, jeg vil så nødig falde igennem. Jeg vil rigtig gerne, og der er tusindvis af bøger. Kan du anbefale et par stykker omkring Jerusalem, sådan at jeg virkelig får essensen af Jerusalem med? Det ville han rigtig gerne. Og så gik der 1,5 år, og så skrev han, undskyld forsinkelsen, men her er titlerne. Med skrift og håndskrift. Og så har jeg brugt den, der hedder Karen Armstrongs 500 siders lange omkring Jerusalem. Og det har jeg gjort for at ligesom have noget at øse af, når jeg skriver. Så lige pludselig, det er Jerusalems historie, det kan jeg skrive, fordi jeg er på sikker grund. Ja. Og når jeg så nørder ind, for eksempel, der er en masse scener. Her er det er en af hovedpersonerne. Kurt, han er ved at brænde inde, og inde i et indelåst rum. Og så tænker jeg, hvordan kan jeg gøre det? Er der nogen, der har gjort det? Så lige pludselig i et eller andet podcast hørte jeg, at der var nogen i Karachi, i CIA, der var inde i deres safe-rum, og så blev de brændt inde der, men blev reddet ud alligevel. Men selve det der, de beskriver af, at rummet bliver varmt. De bliver nødt til at tage tøjet af.
Murstenene bliver så møre, at de sprækker, at de hører, altså de bliver overophedet, så de siger kling, kling, chang, chang. Det var noget, som jeg ikke ville kunne have fået med, hvis jeg ikke havde været nede og læst de her ting. Og det er jo lige præcis den research, som jeg måske har overgjort det lidt, nørdet fuldstændig ud i latinske dybder omkring, jeg har fået en doktor teol til at skrive og lave de latinske vers, der er. Jeg har fået i den her, der har jeg fået en Aristoteles-ekspert til at være med til at lave de her Aristoteles. Der er et brev, som Kurt han har fundet, som viser sig at være et brev fra Alexander den Store til Aristoteles. Og i et modsvar til et brev, som han har sendt ham. Og det er faktisk sådan, at det brev bliver brugt i dag i undervisningen på universitetet, fordi at det oversætter de til den tids højgræsk, det vil sige koiné. Ja. Og det er gengivet i bogen. Så det er så meget sjovt, og så, fordi jeg udgiver selv, eller mit eget mikroforlag, så kan jeg opdatere bøgerne hurtigt oftere. Så først har jeg bare lavet noget helt almindelig græsk, men nu så kommer i de næste, så kommer de her, som er oversat. Det er super spændende. Ja. Det med, at du er selvudgiver, det må være rigtig svært at være i. Det er det på mange måder, fordi man bliver ofte sorteret fra i den brede offentlighed. Og det gør man simpelthen, fordi man kan ikke afkode, hvor man kommer fra. Fordi det er ikke det er ikke et etableret forlag. Anmeldere, som de er flest, de får penge, og ikke særlig mange penge for at anmelde bøger. Og de forsøger at leve af det. I modsætning til bogblogger, som gør det af passion, og tak for det, fordi jeg vil faktisk ikke have været aktuel, hvis det ikke var din endorsement på den her, faktisk. Og den er også på forsiden, så vidt jeg husker. Ja, præcis. Og du skriver, at man nærmest mister pusten. Og det var en af årsagerne til, at den kom ind og blev en bog af det bestseller i 19, da den udkom igen. Så det er, ja, der er tit folk, der kommer og læser, jamen, jeg kender ikke forfatteren. Det er lidt det, at folk tror, at den information, at hvis det er godt, så får jeg det at vide. Ja. Men sådan er det ikke. Alt det, du får at vide, det er der nogen, der er blevet betalt for at proppe i medierne. Og den slags penge og netværk har jeg desværre ikke. Så jeg løfter alt, hvad jeg kan. Jeg er blandt andet her nu. Yes. Men jeg tror, vi skal til at slutte. Ja. Camilla Bogfidusen, tak for det. Ja, men jeg bare så lidt, og selv tak.